Islam vil aldrig nogensinde blive set som en religion af tvang, hvis folk praktiserer i kærlighed. La ikraha fi din. Der er ikke tvang i islam. Hvorfor har man så behov for folk, som tæsker deres børn? Hvorfor har man behov for at tæske folk for at lære dem islam? Hvad er det for noget form? Det er ikke islam. Mennesker siger i dag, hvordan skal vi holde sammen på vores familie? Vi er nødt til at tro den, give dem dødsstraf osv. Og hvad er alternativet? Na'udzubillah min dhalik. La ikraha fi din. Der er ikke tvang i islam. Hvorfor skal man så gøre det ene og det andet tredje? Og så betyder det, at du har aldrig lært dine børn kærlighed. Fordi hvis du har lært dem kærlighed, du tvinger dem ikke til at spille PlayStation. Du tvinger dem ikke til at gå ud og lege. På samme måde er det ikke nogen, der tvinger sine børn til at gå i moskeen, hvis de er forelskede i profeten sallallahu alaihi wasallam. Hvordan bliver de det? Det bliver de på samme måde, som de bliver forelskede i alt andet. Hvis en muslimsk kvinde går ind fra med tørklædet, går i skole, kaster det væk. Hvad er det andet i tvang? Hvordan bliver man behandlet? Man bliver behandlet. Nu har I jo set, mennesker står til ansvar for det, de vedkender. Men vi truer vores familier derhjemme, og så på den måde holder vi familiesystemet kørende. Ja, inden for husets grænser, men ikke udenfor. På den måde så gør I hele islam til grin. At det er sådan, når man er derhjemme, når man er foran, så truer jeg ham. Og død, så adlyder han mig. Hvad så, når han går derfra? Hvorimod profeten sallallahu alaihi wasallam i hans tid, folk blev muslimer ved at se hans ansigt. De så ham en gang, de ville ikke gå derfra. De sagde, ja, Rasulullah, behold os her. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi gå hen og leve uden dig? Folk kom hjem fra, ja, Rasulullah, bekymret. Hvorfor er du bekymret? Hvad skal jeg gøre i paradis, hvis ikke jeg ser dig? Hvad skal jeg gøre? Jeg kan ikke leve uden at se på dig. Jeg sidder derhjemme og tænker på dig. I dunia, så kommer jeg hen til dig og løber hen og får øje på dig. Så bliver jeg mæt. Så bliver jeg glad. Så tilfredsstiller jeg min trang til at se dig. Men når jeg nu dør, og du kommer i paradis, hvis jeg kommer i paradis, du er profet, du er på det øverste lag. Øverste stadie, og hvis jeg skal kravle ind i paradis et eller andet sted nederst, hvordan skal jeg se dig? Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i paradis. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han sagde, Allah subhanahu wa ta'ala har fortalt, at mennesket er sammen med den, man elsker. Så hvis du elsker mig, så er du sammen med mig. Så der er ikke nogen grund til at være bange for det. Ikke når du har kærlighed, der viser det om islam. Men der er ikke nogen tvang. De handlinger, man udfører i tvang, hvilken hensigt har man bag de handlinger? Prøv at gå hjem til en med blomster. Og sige, jeg har hentet de her blomster. Jeg kan overhovedet ikke lide det. Jeg har ikke lyst til at være her. Jeg har kun hentet de her blomster, fordi jeg elsker dig så meget på jorden. Min far har sagt, du skal komme her med de her blomster og sige de her ord. Her, værsgo. Og jeg skulle også smile. Når jeg smiler også, nu går jeg min vej. Hvad tror I, jeg gør med de blomster? Ja, mashallah, lød i dreng. Hvad gør Allah subhanahu med en handling? Ja, Allah, jeg har overhovedet ikke lyst til at stå her. Jeg er nødt til det. Presser mig selv. Det er det for en handling. Ikke det er det, man skal arbejde på. Det er det, der skal jeg gå ud på. Når man renser sit hjerte, så der kommer kærlighed deri.